foran du bare, hvis du kan. Fire at well. Jeg skal se, hvor jeg kan nå. Det kan du ikke. Jeg er ikke helt sikker på, at det var blevet rigtig godt, hvis vi havde været konkurrenter der. Den er ikke god at hente egentlig der. Nej, jeg kan ikke rigtig komme væk. Shit, mand. Nej, du var bare committed jo. Jeg er lige 0-4 nede ellers. Jeg så godt, du kom. Jeg tænkte, shit. Nej, jeg var helt oppe at stå på bremsen. Jeg kører igennem med 200 og nogen 30. Okay. Så bremsede du lige hen ved hjørnet, så gik det lige pludselig stærkt. Mig, der bremser for sent der. Hvad? Så var det lige mig, der bremser for sent der. Men det er meget godt, man får prøvet det der. Jeg er helt stå inde ved det Apex. Så man ved, man kan... så man ved, man kan bremse. Det var rigtigt at slå som 6. gear, den skulle ikke komme, altså der skulle den overhovedet på overvejen. Præcis. Og så laver man bare et meget højt film. Yes. Du har, jeg ved ikke, om du har lavet det i forhold. Er du så langt over 350 med det der schema der egentlig? Ja, det tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Ja, det er jeg i hvert fald. Det er kort og grad stadigvæk. Men det kan. Bum. Jeg kigger lige på dig, Peter. Der var jeg jo altså inde. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad skal mit spil, det står bare fuldt sådan nu her. Nå, nu kommer jeg ud. Jeg tror, jeg har lovet nogle af de andre folk, der er forsvundet, komme ind hjem. Ja. Men du endte på 113,4, det synes jeg er fint nok. Der. Så bremser jeg ikke ret meget, jeg lader den bare rulle ned igennem gearne, for så kan jeg komme endnu tidligere på gassen her igen. Det kommer lige ned let til sig. Ja. Så du er tredje nu, ikke også? Jo.